Der kommer en station fra 28.80. Station Nordsjælland. Ja, det er vores passagerer. Kan jeg begynde lige at lave præster til at møde og høre? Ja, I er på Station Nord, som ligger i det nordlige Grønland. Det er nok en 3 måneder siden, vi har haft besøg sidst. Ja, men altså, når det er så koldt, som det er lige nu, så er vi sgu godt nok mest indenfor. Altså, så er det et minimum, det vi har udenfor, så opholder vi os indenfor. Tænk, de reagerer anderledes, når det er så koldt. Altså, når vi er omkring de der minus 37, så opfører ting til bare mærkeligt. Ja, Svend? Jeg vil bare lige sige, at jeg lægger min radio ned på værket. Hvis du siger det til Lars, så jeg kan ikke lige finde ham nu. Det skal jeg nok, Svend. Hvor var jeg nemlig nettet? For gud. Jeg skal nok komme ned og se for det. Der er et rigtig godt sammenhold, også 5, som er her. Vi har det rigtig godt, men det er lidt mærkeligt, det der med, der er nok hele tiden. Det er lidt sgu. Men lige nøjagtigt med det der, det er vores madvarer. Det er rimelig vigtigt, at de kommer ind i kølerummet og sådan noget, så de ikke bare står ude og sådan. Det er derfor, at det skal hurtigt smule. Jeg udsendte sammen med en, som så havde haft, som fortalte en masse om det. Og jeg ville gerne yde noget mere, så tænkte jeg, så prøver jeg at skulle det her. Se hvad det er. Jamen, det gør man jo, fordi man gerne vil prøve noget andet. Og få nogle udfordringer. Nogle lidt anderledes. Der er uddannet tømmer. Det ser de også helst, at man har et eller andet håndværk, end man bare er god med hænderne. Jamen altså, vi har jo nogle fagområder, som vi så går og passer til dagligt, og så vi holder vi station til nogle ting der.